Level 0 er et rotationsspil. Fokus i spillet er kaste og gribe samt bevægelse. På level 0 kan en spiller dø, hvis man mister bolden ved ikke at gribe den, kaster den ud af banen eller kaster den i nettet. Spilleren kan hurtigt komme på banen igen ved at lave sin befrier. En befrier er, når en af holdkammeraterne har grebet bolden en gang. Alle kaster tilladt. Spillet startes med et kast over nettet.